Og vi kan jo godt være ærlige at sige, at Hedvig Lærkeberg Rasmussen og Anne Andersen er ikke sådan de to allermest velbeskrevede blade endnu. De er ikke så gamle, 21 og 22 år. Og lige nu sådan lidt ubekendt størrelse i forhold til sådan potentiale lidt længere frem, kan man sige. Men rigtig flot at være klar til finalen her ved EM. Ja, altså i rosammenhæng er de sådan, lad os sige, godt kendte, forstået på den måde, at de har vundet noget sølvmedalje ved U23 VM, godt nok med 2 år. De har rodet noget dobbeltfire sidste år, men står i en situation nu her, hvor man sagde, hvordan får vi bedst udnyttet de her 2 pigers potentiale i forhold til, hvor har vi mulighed for noget OL. Og OL, som vi også har talt om tidligere, er for alle lande det, der tæller, og specielt også for Danmark. Den måde, som man kigger på det er, at OL det er det vigtigste for os. Så man kigger rundt og siger, hvor kan vi få mest for pengene, hvis man kan sige det på den måde. Og der sagde man, jamen lad os prøve at sætte de her 2 i en tur uden. De har fået Mads Havbro som træner. Mads, som også træner Fie Udby, som vi jo oplevede ved det seneste OL, gør det fuldstændig fantastisk. Så Mads, han kan noget med de her damer. Så lad os se, om ikke også han kan få noget ud af de her 2 på tid. De her 2, det er 2 meget, meget store navne i denne her genre. Helen Glover, Heather Stanning, kæmpe favoritter til at tage EM-titlen også, fordi det er de hver evig eneste gang, de stiller op i et løb, uanset hvor det er og hvem det er mod. Den kommer vi tilbage til. På bane nummer 5 her har vi polakkerne, og så er det altså på bane 6, at det er dansk. Det er det her. Og det er spændende at se, hvad de kan gøre ude fra den bane 6 der. Ja, de ligger jo derude, og det er jo også fordi, de jo den der, hvad kan man sige, har fået en af de sidste pladser i finalen. Men det er også derudfra, man typisk kan lave overraskelserne. Så lad os se, hvad Anne og Lærke de præsterer her. Men hold øje med Glover og Stanning på bane nummer 3. De er meget, meget stærke, de 2 britter. Og så altså selvfølgelig bane 6, hvor det er dansk. Kigger man på deres fysik og størrelse, jamen så er de bestemt i den liga, der hedder, at de kan matche damerne i den her klasse. Det er jo ikke så ofte, at vi har damer op i den størrelse, fordi det er altså store damer, dem her. Ikke at det skal lyde på den måde, at de er store på den dårlige måde, men det er altså store damer. Og de er meget kraftfulde, og det er ikke dem, vi har flest af i Danmark. Så det er dejligt at se, at vi har fundet nogle piger, som rent faktisk også på fysikken kan matche vores konkurrenter i udlandet. Og de er bestemt med her. De fik en fornuftig start, fik reageret som de skulle, og nu handler det om at komme ud og finde den gode rytme, ro sit eget løb og mærke hinanden. Glover og Stanning her, olympiske mester fra 2012. De er også agerende verdensmester. Og man kan sige, ja, nu kigger vi på EM her i slutningen af maj måned, og vi kigger frem mod VM i august, som er udtagelse til OL, og der er der jo ingen tvivl om, at man går efter en udtagelse til Anne og Lærke. Det, der så er selvfølgelig interessant, det er, at med den alder, de har, så har de jo mange år foran sig nu, så det er jo erfaringspoint, de skal høste i Rio. De blev sat sammen, de her 2 englændere, tilbage i 2010. Så havde de lige en enkelt sæson i 13, hvor de ikke var sammen. Og det er simpelthen fordi, at Heather Stanning, som sidder i båden her, hun er officer i den engelske hær. Og der var hun altså udstationeret i Helmand-provinsen i Afghanistan. Så der tog hun lige et år væk fra roningen. Men Helen Glover, som altså er hendes makker, hun fik så Polly Swan ind i stedet for.
Og så vandt de VM og alle World Cups det år. Så det er altså virkelig, virkelig høj klasse, der er på den her båd. Det ser ikke ud til at have ødelagt noget for dem, at hun tog et års tid med noget andet. De ser ud til at have fundet hinanden rigtig, rigtig godt igen og have godt styr på det her. Og det, der er så afgørende for roning, det er, at man har den her følelse af båden, man har den her rytme sammen, man har de her tusindvis af kilometer, hvor man har siddet sammen og mærket hinanden, og mærket hinandens måde at ro på, og fundet ud af, hvad det lige præcis, der dur for os. Og det er klart, at jo yngre man er af levealder, jo ringere er også muligheden for, at man har fået de mange tusind kilometer sammen. Meget, meget, meget suverænt. Halvvejs med klar britisk føring. Så er det Rumænien, Holland, Frankrig, Danmark og Polen. Ja, der er de kommet med i menneskehænder her, Anna og Lærke. Der er ingen tvivl om, at der er altså et højt niveau i den her klasse, og det er altså nogle stærke kvinder, vi har med at gøre her. Men jeg synes bestemt, det er positivt, at de bare ror og giver den en chance. Med eneste løb, de ror sammen fra nu af i den her liga her, giver dem jo nogle ufattelig vigtige erfaringer, som de kan bruge fremad. Og med den alder, de har, så er det nu, de skal høste deres erfaringer. For det er om en 6-7 år, de skal toppe. Det er i hvert fald typisk det, man ser, hvis man kan holde dampen op. Ja, lige nu er de altså nummer 5 i EM-finalen, og kravet i august ved VM er jo altså i meget store situationstegn bare en 11. plads. Så har man indfriet OL-kravet, og det vil selvfølgelig for det unge danske par være meget, meget, meget værdifuld erfaring, man kan trække til sig der. Ingen tvivl om det, og man kan sige, i olympisk sammenhæng, jamen altså, altså en finalplads er utrolig højt skattet. Selvfølgelig vil man gerne have medalje, men man skal bare ikke være bleg for, at alt i en finale er rigtig, rigtig vigtigt. Også i en sammenhæng, hvor man måler sig op imod andre nationer. Og specielt for den enkelte roer at have fået den erfaring at sidde i en OL-final, det kan ikke købes for penge. De er helt alene i billedet, de to britter her, fordi de er altså i deres egen klasse. 500 meter har de tilbage nu. Så er det Holland og Rumænien på de næste pladser. Frankrig, Danmark og Polen. Ja, man drømmer altid som roer om at sidde med overskud og have god luft ned til de andre, og det tænker jeg, at britterne har her. Det kan også næsten blive for meget, fordi man vil også gerne opleve, at man rent faktisk, der er sådan lidt konkurrencer, man kan vise, hvad man kan. Her der er det jo paraderoning, og jeg tænker, det er jo dejligt for dem. Det giver dem en oplevelse af, at de sidder med overskud, men der er jo ikke meget konkurrence om at vinde den her. Nej. Det er der altså ikke nogen, der kan byde de her to. Det bliver der nok, når vi når til VM, for så står Australien, New Zealand og USA her. Og de plejer nu nok at kunne komme med nogle hold, som kan byde os noget konkurrence her i Europa. Heather Stanning, Helen Glover er ved at skrive endnu et kapitel i deres imponerende sejrsrække. Det er en klasse for sig. Ja, det er det. Og nu er de europamester 2015. Holland snupper sølvet, og så bliver det Rumænien, der tager bronzen foran Frankrig. Mens Danmark kommer ind her på 5. pladsen. Og Polen på hjemmebane runder finalefeltet af.
En finale med stor spredning, kan man vist godt tillade sig at sige, hvor britterne jo bare stikker af for de andre. Og hvor danskerne godt nok kommer til at hænge lidt i den tunge ende, men jeg synes bestemt, de roer deres chance, og de går ud og høster de erfaringspoint, som de skal høste på nuværende tidspunkt. Og alene det, de nåede her til finalen i EM på det her tidspunkt af året, det er rigtig, rigtig positivt. Så godt gået, og så lad os se, hvad de kan drive det til hen over sæsonen.